skal ikke stå på Skelbækgade lige en luder, vel? Det skal jeg ikke. Eller det skal jeg, men ikke derinde. Fordi der står alt for mange hele tiden. Det er derfor. Så skal man gøre det et sted, hvor man får opmærksomhed. Så kan man gøre det ved Hvidovre Hospital, kan man gøre det, ikke? Kan du se, prøv at komme herover. Se ham, der sidder derovre, ikke? Han er også gigolo. Han sidder også og venter på, at de kommer ud, ikke? Der er mange, der snakker om, at de har ondt i røven over det, jeg laver, ikke? Fordi jeg står her, fordi jeg har fundet den gode flise, ikke? Hvis der er nogen, der har ondt i røven efter arbejdstiden, så er det nok ham, ikke også? Sindssygt mange pikke, men han skal have plads til. Nogle af dem gider man godt at gøre det med, ikke? Og andre tænker man, jeg tror lige, du skal fjerne dig fra mig, ikke? Og så tænker man, de er ikke så pæne, ikke? Står man og tænker ved sig selv. Jesus Kristus og hans 48 skampullet for, ikke? Og hyrder. Og de andre. Der er ikke så meget gang i butikken i dag, vel? Men man kan altid lave øvelser, når man står og venter, indtil man skal ud i røvpullingsakten, for eksempel, ikke? Det kender du også godt. Du skal lave øvelser, inden du går i gang, ikke? Så kan du måske sige, hvad gør det godt for i nogle øvelser til selve akten, ikke? Og det er fordi, så kan du sige, jeg gør sådan her nu, og det bliver 300 kroner, ikke også? Nogle gange siger jeg så til ham, at det bliver 500 kroner måske, ikke? Så er han uenig i prisen, ikke? Så siger jeg, prøv at slappe af, ikke? Og hvad med 250? Så siger han så til mig, du kan få en dåseøl for det, siger han så. Så siger jeg så til ham, okay, ikke? Så siger han så til mig, tag tøj på, eller gå ud, ikke? Og det gider man ikke at høre på hele tiden. De har tilbudt mig også op fra kommunen, ikke? At hvis det går mig godt, så kan det være, at jeg kan få et kørekort, ikke? For så får jeg det nemmere med at få et job bagefter, ikke? Men jeg kan godt køre rimelig godt selv, ikke? Fordi Johnny, ikke? Han havde sådan en kørelærerbil, ikke? Det var sådan en rød en. Men så gik den i stykker, ikke? Og det, der skete, det var, at det var ikke min skyld, vel? Men så gik den lidt i stykker, men han havde lært mig mange ting, ikke? Han havde lært mig sådan noget trekantsparkering, og jeg ved ikke en skid, ikke? Så det kan jeg godt finde ud af nu, ikke? Og han har lært mig mange ting, selvom han måske ikke lige ligner, at han er den skarpeste ske i skuffen, ikke? Så er det bare fordi, han har det der øje der, ikke? Der hænger lidt nede, ikke? Men det har ikke noget at sige, vel? Fordi han er kvik nok, ikke? Og så også på den måde, så kunne jeg jo spare mange penge, ikke? Fordi det er jo også dyrt, ikke? At tage sådan en kørekort, ikke? Også fordi sådan nogle kørelærer, de skal jo også have løn som forskyldt, ikke? Men jeg tror, at det er meget fint, hvis det er, at de giver mig noget til det, ikke? Fordi at man skal også være lidt kvik, ikke? For at tage sådan en kørekort, ikke? Så derfor så tror jeg godt, jeg kan gøre det rimelig hurtigt, når jeg har meget erfarenhed i forvejen, ikke?